og velkommen. I den her video vil jeg vise, hvordan jeg har lavet en simpel pop-up box i JavaScript, altså en lille besked, der dukker op midt på siden, hvor brugeren for eksempel kan blive opfordret til at tilmelde sig noget. Jeg vil gennemgå koden trin for trin, så I kan se, hvordan den fungerer. Jeg vil lige starte med at vise, at det her det er pop-up-boksen, hvor der står tilmeld dig de unge ravne med en luk-knap. Og så vil jeg vise jer koden. Jeg starter med at lave en liste, der hedder MSGS, som vi har her, som egentlig bare er et array med et objekt, der indeholder en titel og en tekst. Titlen har jeg valgt at kalde for T, og teksten hedder X, altså de unge ravne. Så i mit eksempel står der tilmeld dig de unge ravne, og det er den tekst, der kommer til at stå i pop-up'en. Og så opretter jeg de elementer, som pop-up-boksen skal bestå af. Altså jeg opretter HTML-elementer. Og der laver jeg en div, der skal være selve pop-up'en. Den kalder jeg pop-up-box. Og inde i den laver jeg endnu en div, som bliver beholderen for teksten og knappen. Og til sidst så laver jeg en button, altså knappen, som man kan klikke på for at lukke boksen. Og faktisk her i linje 5, der begynder jeg at bruge DOM-manipulation, altså jeg opretter de her nye HTML-elementer direkte med JavaScript, i stedet for at skrive dem i HTML-filen. Og det gør jeg med document create element, og indsætter dem bagefter i dokumentet med append child. Det næste jeg så gør, det er, at jeg styler, og det begynder jeg at gøre her i linje 8. Der begynder jeg at bruge noget CSS, hvor jeg giver pop-up'en noget stil, så den ser pæn ud. Jeg sætter pop-up-boksen til at fylde hele skærmen med en lysgrå baggrund og centreret indhold. Selve beholderen får en hvid baggrund, lidt padding, afrundede hjørner og en simpel skrifttype. Det næste jeg så gør, det er at jeg tilføjer tekst fra MSGS, som altså er hernede, og det var en liste af objekter. Og så skal jeg tilføje indholdet. Jeg bruger for each, den der er her, til at gå igennem mit array. For hver besked der laver jeg en overskrift og et afsnit med teksten. Jeg sætter tekstindholdet ind med en text content. Her. Og til sidst så bliver de tilføjet til beholderen. Så laver jeg en luk-knap, som giver for at få lidt funktionalitet. Og den giver jeg jo selvfølgelig teksten luk. Fordi at når man så klikker på den, så skulle pop-up'en gerne blive fjernet helt fra forsiden. Og det gør man med. Nu skal jeg finde den. Pop-up box remove. Altså her. Og til sidst så samler jeg egentlig bare det hele. Og først kommer jeg knappen ind i beholderen, og så bliver beholderen sat ind i en pop-up box til document body. Så den vises på siden. Og alt faktisk her ved document body append child pop-up box, der manipulerer jeg dommen igen ved at tilføje hele pop-up boksen, så den bliver synlig for brugeren. Så er pop-up'en egentlig færdig, og når siden den indlæses, så dukker den op midt på skærmen med en tekst og en knap til at lukke. Og det er egentlig en super enkel måde at vise beskeder, reklamer eller lave tilmeldingsbokse, som jeg har gjort på en hjemmeside, hvor alt er lavet i en ren JavaScript. Så tak fordi I så med.